Ja, men vi er en nordjysk familie på 4, som har været her i en uges tid nu. Og jeg må sige, at hvis man er på udkig efter en kombination af godt vejr, hvor det ikke bliver så overvarmt, at man ikke kan sove om natten, og så det at kunne gå i bjerge, i det hele taget bevæge sig, hvad enten det er, at man går eller man cykler, så er det her et fantastisk sted, som vi har nydt meget, og som vi kun kan anbefale, hvis det er sådan, at man er på udkig efter lidt andet end sol ved stranden. Det betyder dog ikke, at man ikke kan komme til stranden, fordi stranden ligger kun 70 km kørsel herfra cirka. Så hvis man vil ned og bade i Middelhavet, så er der bestemt også mulighed for det. Og det gør vi så for eksempel i morgen, men vi har altså brugt de første 6 dage til primært at gå rundt i bjergene, og det har været rigtig dejligt.